тассамассаккут ааллартиппугут маана пингаюат ааллартиппарпартииллу аамат утоққатерпуга уан никорфасут аамтаарсеқерлутик. Så skal vi begynde igen, og der er kommet nye kandidater her. Og det, der ikke blev svaret om, det er omkring spørgsmålet omkring børn. Hvordan vi forbedrer vilkårene for børnene her i kommunen. At vi i Siumut lægger vi meget vægt på, at børnene har gode vilkår her i byen. Og det er meget vigtigt i den hensyn, at der er gode fritidstilbud til børnene. Og at der i det hele taget skal børnene have gode vilkår. Og vi lægger også vægt på, at forældrenes vilkår i det daglige er det bedste af os. Og at vi her, også at vi her i kommunen har gode erhvervsmuligheder. Og en af de områder, man kan arbejde med, det er med hensyn til bedre børnevilkår. Vilkår for børn, det er, at der er gode muligheder for at få arbejde her i kommunen. Og ved at kommunen har bedre økonomi, det vil bevirke, at der fritidstilbud til børnene også vil blive bedre. Vi lægger vægt på, at børnene har så gode vilkår som muligt, fordi at det er vores fremtid. Børnene er vores fremtid. Det er også rigtigt, at I er med, at vi sørger for de bedste erhvervsmuligheder, og det vil have en positiv virkning for børnene også. Børnenes vilkår også. Når vi bliver det største parti her i kommunen, så vil vi arbejde for, at børnene får de bedste vilkår i hverdagen. Hvad vi er der så siger med hensyn til emnet. Vi her i kommunen mangler vi uddannede pædagoger. Og det er meget godt, at det har fået bedre lønvilkår og ansættelsesvilkår. Hvis vi fastholder uddannede pædagoger, så er vi også nødt til at sørge for, at de har gode vilkår også. At vi har 2 daginstitutioner, som er svampe, der har problemer med svamp. Og ungdomsklubben er også lukket af samme grund, så vi er nødt til at sørge for, at vi har gode tilbud til børn og unge. I en af bygderne der er det sådan, at børnene får undervisning i et almindeligt hus. Hvordan vi sørger for, at børnene får den bedste skolegang. At det er meget nødvendigt, at vi sørger for gode vilkår med hensyn til skolegangen i bygderne. At vi er nødt til at stoppe, at pædagogerne bruges som lærer. Og at det er stor udskiftning af lærerne. Hvordan vil man sørge for at fastholde lærerne
det er rigtigt, at vi ved alle, at vi er nødt til at sørge for bedre vilkår for lærerne. At befolkningen kræver mere og mere, at vi har god uddannet personale. At vi mener også, at lærernes daglige vilkår også er blevet forbedret. At det gode skridt, vi har taget, det er, at vi er begyndt at bygge boliger til for eksempel lærerne også i bygderne. Vi har en rejsende lærer her i kommunen. Og den rejsende lærer sørger også for, at der er god skolegang for børnene, og at der er en god planlægning for undervisningen i bygderne også. At vi skal selvfølgelig genvurdere de eksisterende vilkår, der er, og så løbende forbedre dem også. Hvordan kan I lave nye tiltag? At de dagsinstitutioner, som jeg nævnte, er svamperamt. Dem er man nødt til at renovere, men arbejdet er ikke til endebragt. At vi lægger også i at der vægt på, at børnene har gode fysiske rammer. At der er mange borgere, der kalder sig selv arbejdsløse. Så man sætter altid spørgsmålstegn ved det. At de står i kontrast til, at for eksempel fabrikken ikke kun kan køre døgndrift på grund af personalemangel. Og når de ikke vil arbejde, så får de offentlig hjælp fra kommunen. At en af de gode og positive enkelte tilfælde, det er, at ikke har haft hjerneblødning, som går rundt i byen og så rydder op forskellige steder. At kan man ikke sørge for, at de arbejdsløse, i stedet for at give dem offentlig hjælp, at man tager arbejdsprøvning i 0 timer om ugen i første omgang, og så at de får flere og flere timer til at arbejde i. Hvad vil du sige, Kim Isigiasen? Tak for det klare spørgsmål. I valgperioden har vi lagt mærke til, at der er nogle afsatte timer, som ikke bliver udnyttet godt nok. Fordi ved hjælp af disse timer, så kan man få engageret de arbejdsløse.
Det er nogle, der helt nødvendigt har behov for at få offentlig hjælp. I Majorel, der arbejder man med kompetenceudvikling, og det er en af de ting, som vi kan udnytte fuldt ud. Der er nogle, der her i kommunen desværre siger, nogle borgere, der siger, at det er arbejdsløse. Og selvstyret har haft et lovforslag i høring. Og mit store håb er, at det er en lovforslag bliver vedtaget, således at vi kan gøre noget ved problemet. Vi har et godt samarbejde med Nere AS. At medarbejdere i Nere AS bliver forberedt til arbejdet, før slagtningen kommer i gang. Og det kan vi også bruge i fiskeindustrien. Mange tak for det interessante spørgsmål. Jeg mener, at hvis vi skal løse problemet, så er vi nødt til at samarbejde om at ændre tingens tilstand. Hvis vi bliver ved med at acceptere, vi kan ikke blive ved med at acceptere tingens tilstand her i dag. Og det offentlige og erhvervslivet kan arbejde bedre sammen for at løse problemet. Og at man er nødt til at opfordre de arbejdsløse til at søge et arbejde. Det kan man ikke komme udenom. Og at det er en af de ting, blandt andet en af de ting, som kommunen skal arbejde med. Der er store, man siger, der er stor arbejdsløshed, samtidig med, at der er med erhvervslivet mangler medarbejdere. Hvordan kan man løse det misforhold? At man kan begynde med at lave en skole til mineskoler. Hvad så med, at hvis der ikke opstartes minedrift? Og det skal man ikke stoppe ved, fordi at man er også, blandt andet er man også begyndt at lave undervisning i engelsk og i blandt andet. Hvad kan man gøre for at ændre tingens tilstand? At det er meget spændende at se, hvad der vil ske med overprocenten i Guanajuato, men med hensyn til kringlerne, så ved vi, at det allerede er godkendt. I Majorel, der arbejder man allerede med kompetenceudvikling. Enhver, der bliver opfordret til at gøre noget selv ved sin egen livssituation, så vil de have bedre grundlag for at kunne forbedre deres livssituation.
at jeg selv er ufaglært, som virkelig har lyst til at arbejde, de får månedsløn allerede. Så vi er nødt til at samarbejde bedre med erhvervslivet. At når man venter på andre, vil bevirke, at tingene bliver værre og værre. Vi kan ikke blive ved med at tabe folk og så i udviklingens navn. At når man skal huske på, at så længe Inuit Ataqatigiit eksisterer, så vil vi aldrig nogensinde godkende projektet i Kuannersuit. At men en af de store problemer, det er, at de forskellige instanser ikke har nogen videre samarbejde. Og for eksempel i andre erhvervsområder, der kan søgrundet sagtens forsyne resten af Grønland. Man snakker om, at kredsekød og hønseæg også. Men at erhvervsliv eller landbruget er der vedvarende udvikling i. Vi skal være samarbejde om en videre udvikling og omkring erhvervsudviklingen. Vi er nødt til at nøje og vurdere, hvilke muligheder omkring de forskellige erhverv og landbrug, og at vi er nødt til at vurdere og undersøge, hvilke udviklingsmuligheder der er i de enkelte områder. At hvis vi laver et ordentligt arbejde, så kan vi danne grundlag for en holdbar udvikling. Man kan ikke komme udenom, at mindeprojektet i Kringlerne og lufthavnsbyggeriet bliver i gang, så vi kan ikke blive ved med at vente. Jeg har et sms-spørgsmål. En borger i Narsaq, som er 80 år. Vil vi arbejde for, at bedre ældreforsorg omsorg i fremtiden. Eksempelvis for eksempel er det ældres boliger er åsunde, og det bliver aldrig vedligeholdt. Og timen til hjemmehjælpen, det ugenlige hjemmehjælp, timen til det bliver reduceret gang på gang. En af vores Atassut valgoplæg, det er at man opretter stillinger som ældre rådgivere. At der er en medarbejder i Qaqortoq. At hvis vi har et nært samarbejde omkring ældreforsorgen, så kan vi opnå bedre resultater.
det er, man snakker også om ældreforsorgen, at vi samarbejder med befolkningen omkring for eksempel ældreforsorgen. Det er meget vigtigt i det her i den forbindelse, at vi har et godt samarbejde med ældre talsmanden, og vi er nødt til at udnytte ældre talsmanden bedre, også fra kommunen. Vi i Siumut lægger stor vægt på, at de ældre har gode vilkår, livsvilkår. Vi er parate til, at det allerede planlagte tiltag omkring forbedring af ældres vilkår. Og vi vil arbejde videre med et ældrecenter, som der allerede er begyndt at planlægge. Vi søger medarbejdere til stillingerne som ældre rådgiver og så demensrådgiver. Og det er en af de områder, som vi i kommunen vi arbejder videre med. Forholdene fra sted til sted er forskellige, og man er nødt til at lave løsninger tilbage til de enkelte steder. Og vi mener, at ved at forbedre tiltaget, så kan man bedre få bedre ældreforsorg. At når en ældre ikke er tilfreds med kun at have en times hjælp om ugen, så vil det selvfølgelig være nok. At befolkningen er dem, der skal bestemme, om man helt skal vedvarende, eller om man stadigvæk skal acceptere tingens tilstand her i dag. At vi er nødt til at se på den status, vi har her i dag, når vi her i Søgrønland er egen borgmester, og at der er medlemmerne eller Kasusut fra Søgrønland, så burde vi have opnået meget mere. Hvordan vi forbedre ældres vilkår, når vi kommer ind. Når vi ansætter ældre rådgivere, og så er det dem, der skal arbejde med at forbedre deres vilkår. Og for eksempel med hensyn til snedrydningen, så er de forskellige instanser nødt til at samarbejde omkring disse. Og så et helt andet spørgsmål. Et spørgsmål til alle partier. Det er nogle, der spekulerer i overskydende skat. De arbejder nogle timer, og så når de når det punkt, hvor de ikke skal, at de kan sørge for, at de får skattebetalingen tilbage. Hvordan vi løse denne problemstilling?
Måske kan du svare det direkte. Progressiv beskatning der er rettet man skal tænke der i mange der i nu agisat nedigt kender bare sådan ret små beretter sig ingen at der en i mig ingen andre sådan I nu at der har vi arbejdet for at man indfører progressiv beskatning, men det der vi ikke kan få opbakning til det, har vi trukket forslaget tilbage. Så, men altså, der er mange områder omkring skatteområdet, som man kan forbedre. Og spørgsmålet, baggrunden for spørgsmålet er helt rigtigt. Og befolkningen er også nødt til at tage medansvar. At det er nu, der i forvejen beregner, når det arbejder så meget, så vil de få deres skattebetaling tilbage. Med hensyn til skattelovgivningen, så er det centrale politikere eller landspolitikere, der tager stilling til, hvad der skal ske med dem. Så. Men det er helt rigtigt, at misbruget af skattesystemet er man nødt til at stoppe. Og så et andet spørgsmål er kommet fra Atlutjepa for at stille et spørgsmål. Velkommen til stederne her, og så seerne og lytterne på kysten. Mit spørgsmål vedrører Guanarsuaq. Hvis man vedtager, at der skal i gang sættes mineprojekt i Guanarsuaq, så mener jeg, at man skal sørge for, at de betaler en høj pris for det til samfundet. Jeg mener, det bedste det er, at når samfundet kan få det højst mulige udbytte ud af mineprojekten, så skal det først i gang sættes. Fordi at mineselskaberne skal ikke negligere de behov, som samfundet har. Når mineralerne er opbrugt, så vil de forlade os. Så vil mineselskaberne forlade os. Hvad vil du spørge om? Hvad vil man opnå med mineprojekterne i de 2000 år, der vil gå? Er meningen, at Narsaq by skal lukkes? Tässä sydifferaffikkuennossa amman qassapat
qullarnaviiqqusernaqarsinnaanersoq Simon. Hvis mindeprojektet skal ikke undersøge og åbnes, hvad der skal ske. Ud for undersøgelserne, der foregår der høring omkring projektet. Jeg skal lige pointere, at et ene kommunalbestyrelse, som projektet ser ud i dag, så har vi med de oplysninger, der er, så går vi ikke, så vil vi ikke godtage, at Guanasor-projektet bliver igangsat. At det, man skal kræve over for mineselskaberne, det er, hvordan de vil planlægge deres udvinding, og at når de lukker, hvordan de så vil lukke. Og at vi er nødt til at blive enige om, hvor meget betaling mineselskaberne skal have til mineprojekterne. Og så sætte pengene ind i en lukket bankkonto, således at det hen ad vejen kan udnyttes til udvikling her i Grønland. Vi holder fast i vores holdning i Inuit Ataqatigiit, at mineprojektet i Kuannersuit ikke skal igangsættes. Med hensyn til Kuannersuit, så er der andre meget bedre muligheder, som lokalbefolkningen kan udnytte. Lad os bruge Kuannersuit til fordel for lokalbefolkningen. Tak for spørgsmålet. I valgperioden til kommunalbestyrelsen det er rigtigt, at vi er blevet enige om, hvordan vores samlede holdning vil være til Kuannersuit. Til mineprojektet i Kuannersuit, men det vi mangler, det er, at vi er blevet enige om at oprette en stilling som rådgiver omkring mineprojektet, og at hvordan denne rådgiver så skal sørge for at besvare de enkelte henvendelser for forespørgsler. Med hensyn til deling, det er deling med staten omkring deling af indtægterne fra mineprojekterne, og at det første 75 millioner, vi selv kan beholde. Denne ordning er vi ikke enige i. Og så det næste spørgsmål. Med hensyn til alkohol er jo det største folkesundhedsmæssigt det mest ikke sunde. Hvordan vi sørger for, at der bliver unge forbrug af alkohol bliver mindre. Vi er parate til at hjælpe dem, der har alkoholproblemer.
Og hvis det er nogen, der vil behandles, og så får det kun at vide, at du har førsteplads, det er førsteplads til dig om 2 måneder. Hvordan vil vi løse disse problemstillinger? Jeg kan svare spørgsmålet med. At jeg har fremsat spørgsmål i Socialudvalget, fordi at vi har nogle timer til at hjælpe for at kunne afhjælpe problemstillingen. At jeg har foreslået, at der bliver afsat penge til for eksempel medarbejdere, der skal arbejde inden for området, for at løse området. Indsatserne kører, og det vil altid køre også. Og vi har også forebyggelsesmedarbejdere, og vi er nødt til at acceptere anerkende deres indsats. Og efter min mening, en af fordelene ved at have forebyggelseskonsulenter, det er, at de laver opsøgende arbejder, og vi kan allerede se virkningerne ud af det her i dag. At dem, der vil hjælpes omkring deres alkoholmisbrug, de er nødt til at vente i 2 måneder. Hvad vil I gøre? Ja, vi er nødt til at lave det en bedre administrativ proces omkring det, fordi at vi har også socialvagter, som arbejder inden for området også. Og vi har også ordningen omkring netteravner, og vi er nødt til at udnytte dem bedre, således vi her i Søgrønland kan løse disse problemer bedre. Hvad skal man gøre for at løse problemet? Jeg vil svare med et kommunalkursler. Så er vi nødt til at erkende, at der er mange, der har problemer i deres livsførelse. At vi er nødt til at ændre tingens tilstand i 2030, hvis vi har alvor kan halvere dem, der har livsstilsproblemer. At hvis vi halverer dem, så vil vi nå langt. Vi har helt klare målsætninger for, hvad vi skal nå i fremtiden. Og dem, der har livsstilsproblemer, at vi har helt klare planer for, hvordan vi skal løse disse problemer, og således at deres efterkommere ikke kommer videre med det sociale, negative sociale arv. Med hensyn til forældrene, på hvilke områder kan man ændre tilstand? At vi har lagt planer for
at vi har bestemte punkter, som man kan arbejde ud fra for at ændre de negative livsførelser. Og for eksempel at bedre idrætsfaciliteter og sådan noget. Jeg ved godt, at i kommuneforordningen, at man mangler kommuneforordningen. Men vi er nødt til at samarbejde kommunen, tværs af kommunen for at løse disse problemer. At med hensyn til indførelse af hash til de enkelte regioner, så er vi nødt til at sørge for, at der er hunde, narkohunde i hver enkelt sted. Vi er også nødt til at gøre ændre ting i tilstand i samarbejde med staten. Hvad så med at gøre noget ved livsstilsproblemerne og problemet med, at der er mange arbejdsløse? Hvad vil I gøre for at ændre dem? Jeg ønsker meget, at vores lufthavn bliver en realitet, og at kringlerne bliver igangsat, så de hjul, der hele tiden kører, det vil forbedre tingens tilstand. Vi har haft mange problemer, store problemer her i det sidste år. Hvad har vi egentlig opnået af de planer her i dag? Og så afsluttede bemærkninger. Siumut er klar til at videreføre de allerede opnåede resultater. Og at de områder, der skal ændres, er vi klar til at få at lægge planer for at ændre. At kommunen skal være en kommune, der sørger for at forbedre vilkårene for børn og børnefamilier. For at forbedre dine og mine livsvilkår, så vil vi forbedre vilkårene for erhvervslivet, og at sørge for, at der er bedre transportmuligheder. Vejen har kun været et valgemne. Så vi vil ændre ting i tilstand på det område. Og at vi lægger realistiske problemer kan løse disse problemer. Vi er samarbejde, har en nær samarbejde med befolkningen for at ændre tingene til stand. Fordi at vi er nødt til at samarbejde, hvis vi skal stoppe den nærgående tendens i befolkningens livsvilkår. Fra Adasut. Vil vi have en sammen kommune, det er kun den centrale by, der skal udvikles. Og det er andre områder, man er nødt til at være øjen for, og have øjnene op for. Og vi samarbejder bedre med befolkningen og har indført et bedre nærdemokrati, sådan blandt andet ved, at befolkningen kan vide, at hvilke områder, eller til hvilke
til hvem det kan henvende sig omkring de enkelte problemstillinger. Og vi ønsker også at forbedre vilkårene for erhvervslivet. Dermed afslutter vi det første valgmøde. Her i morgen, da vi partierne har paneldiskussion omkring, hvad det enkelte kommune eller partier vil.